Det er ikke noget af det mest set på TV2 Østjylland. Bubber! Han og jeg er Hassan. Hassan, hvad er din umiddelbare reaktion på, at du blev ekskluderet af Nationalpartiet her til aften? Jamen, der er ikke rigtig tale om en decideret eksklusion i den forstand, at jeg på et tidligt tidspunkt i den politiske proces har gjort det klart for formanden og for det øvrige parti, jeg er en fyr, der bliver nødt til at slås med folk på gaden, fordi jeg har frasagt mig livvagterne, og folk de bliver ved med at komme og vil skade mig, overfalde mig, forulempe mig, torturere mig og alt muligt. Og det er der ikke nogen mennesker, der kan holde til i længden. Og folk, der truer den almindelige borgers tankefrihed, dem er der jo ikke nogen, der kan hamle op med. Ikke engang politiet. Og politiet de bruger ikke engang deres ressourcer på dem. De bruger det på at jagte sådan nogle fredelige digtere som mig. Jeg har aldrig nogensinde slået folk ud af den blå luft. Jeg slår kun folk ned, hvis de kommer og har slået mig. Jeg er blevet overfaldt mange gange. I kan bare søge på en formel. Nu har politiet jo så, du har været nede ved politiet i dag og snakket med dem i dag, og det er angiveligt om, at du har været ude og køre en biljagt i narkopåvirket påstand. Er det noget, politiet de bare finder på, eller hvad siger du? Er der ikke noget hold i det, når de trods alt vælger at tilbageholde dig, som de har gjort i dag? Det er ren frihedsberøvelse, tortur, chikane. Jeg har over 4 politiklagssager ved DUP'en kørende mod Østjyllands politi. Aldrig imod nogen andre politikreds. Jeg har aldrig nogensinde gjort blevet forulempet af nogle betjente uden for Aarhus. Sidst for nogle uger siden kørte jeg mod ensretningen inde i København. Der kom der en betjent fuld dornat og sagde, bankede på, du kører sgu mod ensretningen, kammerat. Vil du lige vende snuden? Så sagde jeg, jo, helt sikkert, tak skal du have. Hej, jeg god dag og alt muligt. Hej, god dag. Men hver gang jeg er i Aarhus, så bliver jeg forfulgt af en speciel enhed. Det er de samme betjent, der bliver ved med at forfølge mig. De ligger på lur overalt, de sporer mig, de aflytter mig. De dukker op ud af den blå luft. Jeg tror, det er spøgelser, mand. Jeg ved ikke, hvor de kommer fra. Så du har med garanti ikke gjort noget i dag, der var ulovligt, som gjorde, at de havde en... Hvad vil du helst? Aldrig røre ved eller komme i nærkontakt med en kvindekrop igen, eller aldrig nogensinde røre ved dig selv? Altså, det er jo ikke så smart, hvis man ikke kan røre ved sig selv, hvis man skal vaske sig. Kommer til at lukke lidt. Nu, hvis jeg havde lavet noget ulovligt, min ven, så havde jeg været i grundlovsforhør i morgen tidlig. Jeg har ikke gjort noget. De har tjekket alle mulige ting. De har lavet alle mulige forhold, åbenbart. De har rensaget alle mulige steder, tror jeg. De har beslaglagt en masse andel for åbenbart at teste ting og sager, sådan noget bøger og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad de vil få ud af Karl Ove Knausgård, hvis de ikke har tænkt sig at læse hans bøger. Men de må da gerne beslaglægge bøgerne. Er det her så et endegyldigt... Husk, manden er død og var psykisk syg. Var han psykisk syg? Farvel til politik, eller hvordan ser det ud? Nej, det er det ikke. Man kan ikke lade være med at blande sig i politik. Jeg vil selvfølgelig blive ved med at have en mening. Men jeg er ude af partiet lige nu, fordi at, for at vi ikke skal modarbejde hinandens interesser. Jeg støtter stadigvæk Nationalpartiet. Og med dine ord, så er det simpelthen bare Østjyllands politi, der har indledt en heksejagt på dig. Ja, og tæt op ad den tyrkiske grænse. I Danmark, vi skulle heller ikke så meget for islamisk stat, men vi ligger altså og pendler frem og tilbage til Saudi-Arabien og Bahrain og Katar og laver penge og olie og plejer vores forretningsforbindelser. Du siger, det er jo. Og okay. Det er jo et lande, Saudi-Arabien, Bahrain og Katar, som helt åbenlyst. Jeg kan da gøre med, hvordan han er jo. Det er at være et internationalt land, som skal lave noget handel, og så går man lidt på kompromis nogle steder, og kan måske ikke være lige så idealistisk, som du kan være. Man skal nok ikke gå så meget på kompromis, at man udstiller sine egne værdier som udhulede og meningsløse. Det kan godt være, at I er villige. Lige meget, hvor mange guldkorn jeg serverer for jer, så bliver jeg så ved med at havregryne. Han havde ordet i sin magt. Til det, jeg ved godt, hvad det vil sige, og adlyde folk, der er dummere end en selv, og hvis I er med på den, så er, det så er det fint for mig. Man faktisk kunne tro det klogt, det vil sige overklog. Ja, true. Fint for mig, men jeg nægter det. Jeg nægter det simpelthen. Altså, jeg har sgu mere autoritet end min forlagsdirektør og samtlige tosser på DR. Jeg er en af de 2.000, Klaus Rifbjerg fortalte om i Deadline, selvom han ikke selv er en af dem. Jeg vil jo sige, at hvis der er en ting, man kan give Koranen medhold i, så er det jo, at vi lever i uvidenhedens tid. Lige meget, hvor mange guldkorn jeg serverer for jer, så bliver jeg altså ved med at æde havregryn, og det kan ikke blive mit problem. Jeg ved godt, hvad det vil sige at adlyde folk, der er dummere end en selv, og jeg nægter det simpelthen. I har haft alle tiders muligheder for at fuck mig op med piller og pornoblade i statens særligt sikrede institutioner under observation. Og du siger, I siger ikke os, vel? Jeg tænker, det er det samfund, I står indenfor. Det er jo de ting, som I forsvarer, når I sidder her og mistænkeliggør mine argumenter og sidder og laver pis med det hele. Jeg ved godt, at I er et lille humoristisk indslag, men jeg er altså her for også at give udtryk for nogle ting,
som er lidt alvorlige. Jamen, bror, jeg tror, hvis du virkelig, hvis I ikke kan respektere det. Jeg tror gerne, du indtægt for nogle ting, som vi måske ikke rigtig er. Det vi er her ikke for at skal genere eller for at lave pis med dig. Det er jeg sådan set heller ikke. Men jeg prøver jo lige at holde en form for krummet overblik her. Fordi nu kom vi meget rundt før, også i forhold til udenrigspolitik og emiraterne. Og vi må heller ikke snakke med tibetaner. Nu er vi jo på en eller anden måde, meget hurtigt vil jeg sige, kommet i gruppe med en lidt anden broderskare. Vi snakker programchef på Radio 24/7, Mads Brøgger. Vi snakker filosof, Ditlev Jensen. Og så snakker vi værdipolitiker, Pia Kjærsgaard. Det virker jo, altså det virker som en, og jeg taler næsten erfaring her, det virker som om, at der bliver skudt lidt med spredehavl i forhold til, og hvem der står til indtægt for det danske samfund. Er det rigtigt forstået? Er der nogen, der er heldige? Det er det faktisk, bro. Har vi det så med i dag? Altså, er der nogen, der ikke er, skal vi sige, skyldige? Fordi det lyder jo som om, at der er mange, der bærer et stort ansvar for hykleriet. Alle de, som bidrager til propagandamaskinen, det mener jeg, I gør. Det mener jeg, Christian Ditlev Jensen gør. Det mener jeg, er det Henrik Dahl, han hedder? Ja, vi har også Henrik Dahl. Og Mads Brøgger gør. Så selvfølgelig, når I stiller jer op og forsvarer diverse værdier, som bliver brugt som et påskud for uretfærdighed og for handlinger, altså, som er i direkte modstrid med international lovgivning og diverse konventioner, så er det der at betegne som hyklerisk. Og så er det jo jer, der må stå til ansvar for det. Hvis I ligesom bakker op om de her ting, som er et påskud for uretfærdigheder, som jeg siger, jamen så må I jo stå til ansvar for det. Jeg må jo tale med de folk i min omegn og i min omgangskreds. Og hvis I inviterer mig ind, jamen så, og I forsvarer de her ting og bidrager til propagandamaskinen, jamen så må jeg altså regne med, at jeg får en påtale. Det tyder, at han er lidt også, men en af dem, som er hjernedødklubben. Jeg vil sige, at man er jo ikke sit ansvar værdigt for, at man bliver bevidst. Og tyder, sådan, det er en dårlig ting, ikke, at jeg bidrager til propagandamaskinen. Nogle gange. Nej, lige de her tre vil jeg også være ked af at ryge ind i form for maskinen sammen med. Han ser simpelthen sådan ud, Henrik Dahl, det vidste jeg slet ikke. Nej. Jeg ved godt, at vi allerede er nået et godt stykke på kort tid, jeg er. Det er en smule, og, egentlig, når jeg kommer til alt, sandheden skal ses i dag, så ja, vi er i bund og grund et humoristisk indslag. Det er godt, at vi kan holde en lille ironisk distance til det, så bliver det ikke farligt. Jamen, det bliver og man næsten jeg var til. I samme situation Præcis. Som jer, jeg bare kunne sidde og tage pis på det hele og se lige så godt ud som jer. Og, det er godt. Sådan nogle ting, men situationen er en lidt anden. Hvor alvorlig er situationen? Jamen, jeg tror, at den er meget alvorlig. Der skal ikke lave sjov med noget. Nej, okay. Nå, det er det. Der skal ikke lave sjov med noget. Du er sådan lidt en dårlig version af Michael Jeppesen. Nej, det håber jeg virkelig ikke. Det håber jeg heller ikke, men det må jeg jo konstatere. Okay. Men er det der, vi er? Det er lige præcis der, vi er. Esben er en dårlig version af Michael Jeppesen, ja. Og du er en del af propagandaapparatet. Det er jo ikke for ironisk distance, det virker meget godt i de her dage, især for os, men det er jo også et spørgsmål om at prøve at forstå. Altså, når jeg hører alt det her på så kort tid, så tænker jeg, hvem er hellig? Vi har jo alle et ansvar, og du trækker tiden ud og snakker om, hvad skal man sige, latterlige ting og prøver at bagatellisere tingene, og det må du selv om, men jeg vil ikke indvilje i det. Jeg vil ikke bare resignere med jeres dumhed. Sådan er det. Sådan er det. Nu printer vi, og det er en fax. Ja, der kommer en fax. Det har vi ikke rigtig noget med at gøre i dag. Nej, men det jeg prøver at spørge til, det er der noget, man så ikke må lave sjov med? Altså, man må ikke lave sjov med det her om ytringsfrihed, om... Så får jeg røg på mig pisse bange for en tvivl. Okay. Men jeg er vel i min gode ret til... Er du galt? At opponere imod det, og forholde mig lidt mere savligt og seriøst til emnet. Det er sådan set bare det, jeg gør. Så. Med risiko for at virkelig skyde mig selv i foden mere, end vi allerede mere eller mindre ufrivilligt er kommet til at gøre, så er kutumen jo egentlig, at vi giver en chokolade og en medalje. Fordi det her egentlig er segmentet, vi elsker dig stadig. Og jeg ved ikke, jeg har som regel en ret god situation, men jeg fornemmer, at det måske er lige det, der skal til for at få det gode humør tilbage i samtalen her. Altså, det er det, vi har i hvert fald. Vi har ikke andet. Vi har den her. Du kan lade den ligge. Du kan tage den med. Det skal ikke hedde sig. Det er tysk. Det er tysk. Ja, så er vi jo tilbage, hvor vi startede, kan man sige. Ja, og hvis jeg havde vidst, det var der, vi endte med snakken om antisemitisme. Det er det her, vi har. Du kan gøre med det, hvad du vil.
Vi kan lige holde det op, så man måske lige kan deltage også ude i skærmene her. Værsgo. Jeg lover det. Der er ikke nogen ironisk distance. Vi elsker dig stadig. Vi synes, det er dejligt, at der er nogen, der står på mål og tager det alvorligt. Det lover vi. For Guds skyld. Tak for besøget. Legender. Grineren. Halsbrækkende video lige for ham. Vi er ved at løbe tør for sanden. Det er kraftedeme løgn, mand. Jeg kan tage mine sko af, så kommer der helt sandkasse ud, mand. Hvor er sandet?